Velkommen til den her video, hvor vi skal åbne et par trepak blisters af Phantasmal Flames, og det var i dag, der var til Pokémon. Når jeg ser videoen, så er det så et par dage siden. Men vi var til Pokémon og spillede Challenge i vores lokale klub, mig og min søn. Og det gik sådan set super fint. Og da vi spillede, så fik vi nogle prize packs. Og besluttede, at vi også lige skulle battle sådan nogle trepak blisters her. Og min søn, han synes, vi skulle have sådan en lille good luck ritual, så han lavede sådan en 6-7 ting. Og det var fordi, at vi fik en prize pack 6 og en prize pack 7, så synes han, det var mega sjovt. Og vi stod og kiggede lidt på deres pakker og besluttede, at vi ville købe trepaks, fordi der var også sleeved og boosterpakker og Lucario, figurbox og så videre. Men jeg har haft godt held til midnadsåbning i en trepak, hvor jeg havde fået en illustration rare og en full art. Så derfor tænkte jeg, skal vi ikke fortsætte med trepak, så den var han så med på. Så vi laver en battle her. Og ser, hvad vi kan få her i kampen mod hinanden i de her trepaks. Jeg har fået en Lombre, en Piplup og en Linon, Honchkrow, Blowtorch, Lowkicks, Battlecase, og der var så en Piplup, så min søn fik en illustration af Piplup der. Og til jer, der har set vores pre-release video, der trak han jo også en Piplup illustration være til pre-release. Så det var jo super fedt. Den skal jo så bare i byttemappen, så når det er en dublet, men det var rigtig fedt at få en illustration være. Og det var faktisk lidt sjovt til midnadsåbningen, for der var en del, der åbnede trepaks, og trepaksene, de var virkelig heldige. Der var illustration rares i mange af dem, og full arts, og de fleste af dem havde 2 eller 3 hits i. Så de var virkelig gode trepaksene, og det var også derfor, vi prøvede at sige, okay, lad os fortsætte med dem, og se om de er lige så gode i dag. Og jeg starter med en Gligar her, en Piplup, Smeargle, Toxel, Sableye, Punk Helmet, Seviber, Vibrava og en Cecilia og Flygon til mig og en full art switch til min søn. Virkelig fedt kort også, synes jeg. Altså nu, full art, altså den kan man lige med, altså kan man være, men det der, det er jo et rigtig fedt trænerkort, som bliver brugt i rigtig mange dæk. Så det er et super fedt kort at kunne putte i sit dæk. Jeg synes, det ser fedt ud. Så 2 gode puls fra ham, og ikke nogen fra mig. Skal vi se, om vi har noget Last Pack Magic. Han fører stort på det her tidspunkt, og er i hvert fald rigtig glad. Prinplup for mig. Smeargle, Toxel, Bronzer, Dawn, Wigglytuff, Eternatus, Sandile. Boom! En Mega Charizard EX Special Illustration Rare. Og det var helt vanvittigt at trække den. Det må man sige. Altså vi sad bare og grinede og viste den til de andre og sådan noget, fordi altså det var vanvittigt pull. Og som søn sagde, så vinder han ikke den her packbattle, og alligevel nu var han ellers foran med de her puls, som er ret gode. Og så trækker vi det her monster af et kort. Altså det er jo så vanvittigt et kort. Og jeg ved det godt, I må gerne skrive i kommentarerne, hvor heldig jeg er for tiden. Det er så vanvittigt, det packlock jeg har. Altså det forstår man jo slet ikke. Og det jokede vi også lidt med de andre om, der sad der. De kunne næsten ikke klare det, at jeg får så vildt et hit igen. Så det kan godt være min trepak, der kun var 1 hit, men hvilket hit det var. Skal vi lige se, om der måtte være mere i hans pakke. Det var der sørme en Mega Diancie EX. Det vil sige, der var 3 puls i hans trepak. Og i min trepak, der var der en Mega Charizard X EX Special Illustration Rare. Det bliver ikke meget vildere end det. Det er jo et kort, der lige nu på Cardmarket går for måske omkring 6.000 kroner. Om den så falder nu her, eller den stiger, det er der jo ikke rigtig nogen, der ved. Det er jo et mega fedt kort, så der er jo helt sikkert super mange, der gerne vil have det. Når der både er Charmander, Charmeleon, Charizard på det samme kort. Mega udvikling. Super fed tekstur og så videre. Men det skal ikke sælges. Det skal helt sikkert bare blive i samlingen. Og når det så er sagt, så synes jeg ikke, vi kan lade det at stå alene. Vi er simpelthen nødt til lige at kigge på
de 2 kort, vi trak i, eller jeg trak i den træpakke, jeg åbnede til midnadsåbningen. Så en Flygon Illustration Rare, og så en Battle Cage Full Art. Så det var endnu en træpakke, hvor der var gode hits i. Og det synes jeg ikke, vi kan lade stå alene, for vi er nødt til at finde ud af, er de her træpaks simpelthen bare sindssygt goated, eller hvad sker der? Så jeg har 2 ekstra træpaks her, som jeg tænker, vi åbner og ripper ind i. For nu har jeg set så mange træpaks, der har været syge, så vi er nødt til at finde ud af, det kan ikke passe, at de bliver ved med at være syge. Satser på, at de er dårlige, men lad os teste det. Fordi ellers så er det for vildt. Som vi snakker om før, så de her træpaks ikke det sjoveste at åbne op på grund af det her pap her. Men det er jo ligegyldigt, hvis hitsene de er der. Så gør vi det da gerne alligevel. Så det var en Sneasel her. Og skifte over. Vi vil se, om vi kan få det ordentligt fokus der. Det er bedre. Så det er jo fint nok promokort der med. Sneasel og Weavile. Men lad os prøve op ind i pakkerne. Bonary. Togedemur. Vibrava. Seal. Der er et rigtig fedt Seal illustration ved Archelodon. Low Kicks i det her sæt her. Gliscor. Survivor. Reverse. Wigglytuff Reverse. Og så Vileplume Hollow. Der er sådan ikke kodekort. Og en Gengar artwork mere. Gligar. Og nu selvom alt, når jeg optager det her, så er det nogle timer siden vi kom hjem, så er det stadigvæk alt for vildt, at vi har trukket den Charizard der. Det fatter jeg stadigvæk ikke. Og så jeg også til min søn på vej med bilen, at nu mangler vi bare, selvom vi trækker en guld Charizard, for så er vi da nødt til at master-sæt, men en guld Charizard, den skulle være virkelig, virkelig hård også at trække jo. Blowtorch, Sableye, men man ved jo aldrig med det held, der har været. Brambleghast Reverse og Suicune. Men sådan ærligt talt, så kan jeg sagtens forstå, hvis jeg ikke trækker en guld Charizard. Charizard Park at work. Fordi det har været brandvarmt på det sidste i de åbninger, vi har haft. Milcery, Smeargle, Togedemaru, Lombre, Lokix, Dizzying Valley, Meloetta, en Flygon Reverse, en Archelodon, og så var der en Mega Sharpedo EX. Så der var et enkelt hit i den her træpakke. Det er ikke så vildt som de andre, jeg har set, men stadig et hit er et hit. Og det skal vi bestemt ikke sige nej tak til. Og igen fed tekstur på den. Den kommer meget godt ud af kortet. Popper fint. Så lad os prøve den anden her med Weavile. Se hvad den siger. Super fine Weavile her. Promokort. Og så 3 pakker igen. Godt. Der starter vi med en Absol. Oddish. Seal. Pomo. Crocodile, Meloetta, Jumbo Ice Cream, Yamper, super sød lille hund, en Granbull, knap så sød hund, noget større,
og en Punk Helmet full art. Bum. Det må man nok se en full art her i vores første pakke i nummer 2 træpakke. Virkelig lækkert. Der er godt med tekstur på de her full arts også. En gengarn. Lotad. Bolton. Bonari. Togedemaru. En almindelig Punk Helmet. Cresselia. Linone. Serolage Reverse. Cresselia Reverse. Mega Sharpedo igen. Super fedt, så der er allerede 2 hits her i træpakke nummer 2. Det synes jeg er ret vilde pull rates, som jeg har oplevet. Altså, I må lade mig vide i kommentarerne om, hvordan jeres træpaks har været, om de også har været gode, eller om de har været dårlige. Bolton. Bonari. Togedemaru. Mibrava. The Viper. Bramblegast. Fire Breather. Toxtricity. Reverse. Bronzong. Og en full art mere. Jamen, hvor vildt er det? 2 full arts og en EX i den her. Altså sige, gennemsnittet i de her træpaks, vi har åbnet, det har været helt vanvittigt. Og en ting er de 5, vi selv har åbnet, men også alle de andre, jeg så til midnadsåbningen, hvor der også bare var 2 hits. Eller 3 hits. Ja, jeg siger ikke, I skal gå ud og bruge hele opsparingen på træpaks, men altså dem, jeg har set, de har været virkelig heldige. Det må jeg så bare indrømme. Men lad mig vide i kommentarerne, hvad I tænker om træpaksene fra det her sæt her. Om det er bare det her pulsen er, eller om vi bare er mega heldige med dem, der er blevet leveret til den forhandler, vi har købt hos. Så og I er selvfølgelig velkommen til at smide et like også, og I er selvfølgelig med i lodtrækningen, når I kommenterer, ellers så ses vi bare i den næste video. Hej!